Færdigt bevæger vi os tilbage til begyndelsen af processen. Kornets vej fra mark til brød begynder nemlig med, at jorden skal pløjes. Derefter kan man komme i gang med at så det korn, der bliver til næste års høst. Pløjningen går i gang lige så snart høsten er i hus. Vi er jo allerede i fuld gang. Dagen efter en majtasker, eller samme dag, der må vi i fuld gang med at lave det næste års kredsløb, hvor vi siger, der ligger nogle efterafgrøder, der skal nurses, og der ligger nogle nye afgrøder, der skal i jorden. Og det er det, vi er i fuld gang med lige nu. Når marken bliver pløjet, løsnes og vendes jorden. Stubbe- og planterester fra den gamle afgrøde bliver vendt ned i jorden, så marken er ren og klar til næste afgrøde. Herefter skal harve og tromle på arbejde. I dag følger harven, tromlen og såmaskinen ofte lige efter hinanden samme dag. Det gælder om, at jordknoldene bliver knust, og at man får skabt en form for krummestruktur i jorden. På den måde får de kerner, som såmaskinen